Når I skal bruge dansk i AT, er det vigtigt at være sikker på, hvad for nogle metoder man skal bruge. I denne video vil vi gennemgå de vigtigste metoder ved at tage udgangspunkt i den afrikanske farm af Karen Blixen. Som I sikkert allerede ved, så laver man næsten ikke andet i dansk end at analysere og fortolke. Det er fordi, at analysen er den vigtigste metode i danskfaget. Når jeg analyserer og fortolker en tekst, så bliver I bedre til at sige noget om, hvad teksten prøver at sige. Med et fint ord, så siger man, at man bevæger sig op ad den hermeneutiske spiral. I kan forestille jer, at spiralen er en trappe. Når I går op ad trappen, hæver I over teksten. Og bliver derfor bedre til at overskue, hvad teksten handler om. Ligesom det ikke er lige meget, hvad for en trappe I går op af, så er det heller ikke lige meget, hvilken analysemetode I vælger at bruge. Der findes mange forskellige, og de kan forskellige ting. I denne her video vil vi tage udgangspunkt i den tekstnære og den biografiske. Når jeg analyserer med den tekstnære analysemetode, skal I se bort fra alt andet end teksten. Faktisk kan I bare forestille jer, at teksten er faldet ned fra himlen. Når I finder teksten, ved I ikke, hvem der har skrevet den. I ved heller ikke, hvor eller hvornår den er skrevet. Så derfor er det vigtigt, at I arbejder meget grundigt med teksten. Og I skal arbejde med mange af de analysemetoder, I kender i forvejen, som er komposition, sproget, personerne osv. I den afrikanske farm er det især sproget, der er interessant. Jeg havde en farm i Afrika ved foden af bjerget Ngong. Sproget i en tekst kan udtrykke mange følelser. Den kan være glad, den kan være sur, eller den kan være anspændt. I den amerikanske farm er tonen nærmere vemodig, hvilket understreger temaet i teksten, nemlig tab. Når man skal analysere en tekst, er det også vigtigt at kigge på billedsproget. I den afrikanske farm er der masser af billedsprog, men vi vil kun tage udgangspunkt i et eksempel. Denne særegne struktur gav de enligt stående træer en palmeagtig bevinget silhuet, eller en romantisk, heroisk holdning, som en fuldrækker med sejlene givet op. Her sammenligner forfatteren træernes udseende med skibe. Sammenligningen er ikke kun en miljøbeskrivelse, men også et symbol på samspillet mellem kultur og natur, som også er et andet vigtigt tema i den afrikanske farm. Den biografiske analysemetode er på mange måder lidt en modsætning til den tekstnære analysemetode. For her i den biografiske analysemetode skal man tage udgangspunkt i forfatterens eget liv. Så det er derfor vigtigt at have en stor baggrundsviden omkring forfatteren, og det betyder meget research. Når man skal analysere den afrikanske farm, giver det meget god mening at bruge den biografiske analysemetode. Fordi at Karen Blixen, hun boede jo selv i Afrika i 18 år, og mange af de ting, hun skriver om i sin roman, er oplevelser, som hun selv har været ude for. Karen Blixen var lykkelig over at bo i Afrika. Hun udtaler det selv som et frirum, og hun beskriver det i teksten som om, at himlen var stor og luftig. Den vemodige stemning i teksten kan man også forklare ved, at Karen Blixen i 1931 blev tvunget til at forlade Afrika. På den måde bliver romanen et udtryk for hendes savn til Afrika. De to metoder passer rigtig godt til den amerikanske farm. Men det er dog ikke alle metoder, der passer til alle tekster, så derfor skal man være uhyggelig, når man vælger sine metoder, og det kan godt være, at man skal ud og finde nogle andre metoder. Så derfor er det meget vigtigt, at I nøje overvejer jeres metoder i AT.